Sådan. Sorry for det. Velkommen til, Lars. Du skal fortælle om dit bogsæt af Danmarks helsager i den tofarvede periode, må vi helst sige, for de er jo ikke tofarvede. 1871 til 1905. Et imponerende bogsæt, som du har opnået en masse med sidenhen, ved vi, og det er det, vi skal høre om i aften. Men en af de ting, som du opnåede, var jo, at du fik Crawford-medaljen, og det er så faktisk, jeg tror næsten, det må være den fineste anerkendelse inden for litteratur i verden. Og den fik du i 2023 over i London. Så tillykke med den for det første, og så må du gerne starte en fortælling om, hvad du har oplevet siden. Ja, men tak fordi jeg må komme her og fortælle om nogle gamle bøger. Altså, jeg kan simpelthen ikke forstå, at det er 5 år siden, at jeg begyndte at udgive de her ting. Men, og det er jo ikke selve bogen, jeg vil fortælle om, fordi det gjorde jeg jo for 5 år siden. Der stod jeg faktisk her, eller det gjorde jeg ikke, fordi kan I huske for 5 år siden? Der sad vi derhjemme med mundbind på og badede ind i håndsprit og alt muligt andet, ikke? Så jeg sad hjemme ved skærmen og lavede en præsentation på KBK-møde omkring bøgerne. Så det er ikke selve bogen, jeg fortæller om, men det er, hvad er der så sket siden da? Så i de her 5 år, hvad er det så for nogle opdateringer, jeg har fået? Hvad er det for nogle tilføjelser? Og i det hele taget, hvad er det for nogle erfaringer, jeg har fået med at udgive de her bøger? Og det, som jeg gerne vil komme ind på i dag, det er, jamen, hvad skete der egentlig efter den her udgivelse, først i 2021? Så vil jeg vise nogle af de nye ting, jeg har fået siden da, og som hvis jeg havde haft den før bogen blev udgivet, så skulle de have været med i bogen. Hvilke korrektioner, rettelser har jeg til bogen? Hvilke opdateringer, hvilken ny viden er der kommet til siden da? Og ikke mindst, hvad ville jeg have gjort anderledes i dag? Altså, hvad er det for noget læring, som jeg har fået ud af at udgive de her bøger? Og I er meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs, endelig. Og lad os starte med den her, hvad var det egentlig, der skete? Jeg havde jo en eller anden vild forventning om, at jeg nok kunne sælge 100 af de her bøger. Det var sådan mit, på en rigtig god dag, så ville der nok blive solgt 100, fordi hvem ville købe noget militær. Men det endte med, at der blev solgt 300 eksemplarer i bogen, 75 på engelsk og 225 på dansk. Og det skete på 10 måneder, så var de fuldstændig udsolgt. De første 75 blev udsolgt på 6 dage. De næste 75 blev udsolgt på 6 uger. Og så tog det så de her 9 måneder, eller 8 måneder at få solgt de sidste. Og så tænkte jeg, nu skal jeg nok ikke fortsætte med at trykke flere. Nu må det være godt. 300, det var jeg rigtig glad for. Så har der været nogen på brugte eksemplarer på auktion. Det har løbende været på Valby og så videre. Der er en i øjeblikket på Brun Rasmussen. Der har også været på nogle udlandske auktioner. De bliver alle sammen solgt, heldigvis. Det er meget rart, der er bud på dem. Og en af dem, den blev simpelthen solgt for over 1000 kroner. Udsalgsprisen var 400, men den her var for over 1000 kroner på en auktion i Schweiz. Altså, jeg var fuldstændig overrasket over det. Nå, det var sjovt. Så har jeg fået 18 boganmeldelser fra 13 forskellige lande, og det er jeg også rigtig, rigtig glad for. Og grunden til, at der er så mange lande, det er jo fordi, at der er helsagsspecialistklubber i rigtig mange lande. Så det er helsagsspecialistklubber i de forskellige lande, som så boganmelder sådan værker inden for andre lande. Så er der 12 danske og 7 udenlandske biblioteker, som har bøgerne stående i dag. Og så har jeg også valgt at udstille bogen og har fået 4 internationale store guldmedaljer for det. 96 point af Special Prize. Jeg kan ikke ønske mig mere. Dejligt. Og så som Lars Peter siger, det som jeg er allermest stolt over, det er den her Crawford-medalje, som jeg fik i England, som bliver givet til verdens bedste bog om frimærker i et givet år. Altså, ja, det er vildt. Er det den i midten? Det er den i midten. Lidt forstørret i forhold til de andre, ikke? Bare sådan, at I lige kan... Ja. Og FEPA-medaljen for forskning og andre medaljer for udstillingen.
Så lavede jeg en Facebook-side om helsager. Ikke kun de tofarvede, men alle helsager. Der er 200 medlemmer i dag. Der er mange, der ikke samler på helsager, men der er der trods alt en del, som er aktive i forhold til det her med helsager. Der er godt gang i den side også. Der er blevet skrevet flere artikler om helsager end før. Michael Lærke har blandt andet været ret aktiv i forhold til at skrive noget også om de tofarvede helsager. Dejligt. Og så ikke mindst, så er der jo flere af dem, som har købt bogen, som har sagt til mig, at den her bog, den har simpelthen inspireret dem til at samle helsager. Og det var jo mit mål med at udgive de her bøger, det var at skabe noget interesse for helsagssamling. Så har jeg jo kunnet lave lidt statistik på, hvem er det egentlig, der har købt de her bøger. Og det har jeg ikke kunnet, fordi jeg har selv møjsommeligt stået og pakket hver eneste hjemme i stuen til stor fornøjelse for min kone, og været nede på posthuset med dem og fået penge ind. Og så har jeg jo altid spurgt dem, der købte den, om hvad samler du på? Specielt dem, jeg ikke kendte selvfølgelig. Og det viser sig så, at 35 af dem, der har købt bogen, mere end 35, samler faktisk på danske helsager. Se, alene det er ret interessant, fordi jeg troede simpelthen ikke, der var 35 samlere af danske helsager. Men der er 35, der samler helsager, og som har købt den her bog. Så har jeg været ude til nogle foredrag rundt omkring i nogle klubber, og der er endnu flere, der samler på danske helsager rundt omkring, når jeg så snakker med dem. Så det, jeg troede var sådan en lille skare på en 15-20 stykker af samlere af helsager, den har altså vist sig at være en helt del større. Så har jeg sammenlignet dem, der har købt bogen med den tofarvede kontaktliste. De tofarvede samlerne, de har også en kontaktliste på 100 mennesker, som samler tofarvede eller interesserer sig for det. Og de 30 af dem har faktisk købt den her bog. Så der er helsagssamlere, der har købt den, men der er også samlere af de tofarvede frimærker, der har købt den her bog. Og så er der over 100, som er posthistoriesamlere, og det er selvfølgelig også, fordi der er flere posthistorier end samlere af tofarvede og helsager, men det er sådan statistikken på det. Og derudover så er der nogle bogsamlere, som har købt bogen. Det var specielt efter, jeg vandt den her Crawford-medalje. Der er jo nogen, der samler på bøger, der har vundet Crawford-medaljen, selvfølgelig. Ikke? Så lige pludselig nogle af de der auktionspriser, der røg op, det er jo selvfølgelig, fordi den havde de ikke i forvejen, og nu manglede de, og det var udsolgt, og derfor røg prisen lidt op. Så er der nogle frimærkeklubber rundt omkring. Der var de her biblioteker, som jeg nævnte før, og så har frimærkehandlerne samleren, blandt andet ham, der havde butik her på Frederiksberg tidligere, præcis Dennis, har købt den og solgt en hel del af dem faktisk. Og så noget af det, der overraskede mig rigtig meget, det var, at Nordfrem har solgt virkelig mange af mine bøger. Det troede jeg simpelthen ikke. Men Lisbeth har altså solgt 15 af mine bøger, og hun sagde, at hun kunne have solgt flere. Hvis jeg ikke havde udsolgt, så kunne hun have solgt flere. Jeg synes, det er ret interessant, at Nordfrem, hvor I kan se, hvad jeg er i konkurrence med her, ikke? 500 forskellige danske frimærker til 85 kroner. Eller en bog om tofarvede helsager, altså virkelig specialiseret. Meget interessant, faktisk. Nå, så godt gået, Nordfrem. Så er der den engelske udgave. Jeg lavede både en dansk version og en fuldstændig oversættelse til engelsk. Og den engelske version, den er jo så blevet solgt til en hel masse lande rundt omkring i verden. Og jeg må bare sige, at jeg synes, det er ret sjovt at tænke på, at der er en eller anden i El Salvador, der sidder og læser min bog om danske helsager. Ikke? Det er godt nok sjovt. Så ja. Så da bøgerne så blev udsolgt, så begyndte jeg at lave salg af digitale versioner, altså PDF-filer. Så på min hjemmeside, der kan man simpelthen downloade bøgerne elektronisk. Og det er helt fantastisk, fordi så på min telefon indimellem, så får jeg sådan en lille pling. Du har modtaget penge, står der så. Så er der en, der har downloadet min bog, og så får jeg sådan $30 ind ad døren. Og jeg skal ikke gøre noget som helst. Det foregår fuldstændig automatisk. De får tilsendt de her filer, og jeg får penge ind på kontoen. Altså, der er simpelthen nogen, der har tænkt sig om med det her. Og det virker, og jeg får god feedback på det. Så ja, og det var faktisk det her, der gjorde, at økonomien den løb rundt. Fordi da jeg stod her første gang for 5 år siden, så sagde jeg, jeg prøvede at holde prisen langt nede på de her bøger, ikke? Og
har investeret 150.000 i det, og der var ikke helt kommet 150.000 kroner tilbage igen. Men det er der altså nu, så nu balancerer regnskabet. Men det er ikke noget, man tjener penge på, skal jeg lige til at sige det her med at lave bøger. Det er det ikke. Det er jeg i hvert fald ikke kun. Så er der altid et spørgsmål, jeg får. Jeg får det rigtig tit. Kan du overhovedet finde noget nyt, Lars? Og svaret er, ja, det kan jeg godt. Og jeg har faktisk siden jeg udgav denne her bog, anskaffet over 150 objekter, som burde have været med i bogen, som illustration. Kommer du i gang med bog nummer 3? Det er det ikke det rigtige at snakke om her. Men, og der er nogle af dem, som jeg gerne vil vise jer lidt her, så I lige får set lidt sådan god gedigen filateli. Så noget af det, der burde have været med i bogen, det er denne her. Jeg har gået og kigget efter det her Silkeborg JB ringstempel, to-ringstempel der i rigtig mange år. Og jeg vidste, det eksisterede på en tofarvet heltag. Så nu lykkedes jeg egentlig at få det med, og det burde selvfølgelig have været med i bogen. Det er klart, ikke? Det skulle have været med i mit stempelafsnit, så burde den have stået der. Men det er også okay. Bare den sidder i min samling i dag, så er jeg også godt tilfreds. Så en anden toskilling brevkort, det er altså denne her, og det er en lokalpakke. Normalt så vil man se, at indlandspakker, det koster hvor meget? Hvad koster en indlandspakke? 8 skilling. I kender dem sikkert som 16 øres frankeringer. Senere hen, når vi kommer længere op. Men en lokalpakke, der sparede man så lige 2 skilling. Og det her, det er en lokalpakke sendt inde i København, sendt inden for Nørrebro. Altså, det er ret imponerende, at man har ville bruge 6 skilling på at sende en pakke, og de er sindssygt sjældne, de her. Så lokalpakker, det har jeg faktisk aldrig set før. Det var en helt ny takst, som jeg fik med det her objekt, som jeg fik fra England. En anden toskilling, det er så en skilling øre, kombination 2 skilling plus en 8 øre, sendt til Norge i en meget, meget kort periode, først i 1871 til indtil UPU starter, 30.6.1875, og det er den eneste, der kendes af denne her 12 øres takst til Norge. Så den var også dejlig at få. Så er der så en toskilling sendt i øreperioden fra Ebeltoft, og den er så sat i efterporto, og det er jo i efterporto i øre, altså 12 øre efterporto, udregnet som, jamen vi starter med at tage det dobbelt af det, den egentlig burde have været, altså det dobbelt af 8 øre, det er 16 øre, minus frankeringen på 4 øre, det giver 12 øre. Så 12 øre i efterporto, det er bare forkert, fordi brevkort måtte ikke sendes underfrankeret. Det er bare frankoton, så den skulle have været sendt tilbage. Og den passer sindssygt godt i min samling sammen med det her, som jeg havde i forvejen, som også er et underfrankeret toskilling brevkort, sendt i øreperioden, med en 12 øres efterporto, som bare er blevet udstreget. De har simpelthen fundet, det var ikke rigtigt. Den skal ikke sættes i efterporto, den her, den skal faktisk sendes tilbage. Så denne her, den er gået igennem, og denne her, den er blevet returneret. Den er ikke kommet tilbage. Nej, det er der ikke, men det er det bedste, jeg gætter på. Ja. Yes. Så 2 sider af samme sag, og en sjov historie at fortælle, den skulle selvfølgelig have været med i bogen også, det er klart. Så har jeg indimellem været heldig at kunne overtage lidt fra andre meget dygtige samlere, som også er til stede her. Svend. Så jeg var jo super glad for at kunne købe det her Christiansø, og det er altså, der er 2 gode Christiansø lavidarstempler, ikke? Og det her, det er, jeg er meget glad for den her. Så det er en tidlig Christiansø lavidarstempel, sendt fra korvetten Heimdal, som lå ved Christiansø på det her tidspunkt. Ja, det kan jeg se. Ja, det er rigtigt, men du har et andet brevkort til samme mand med samme titulering på, så du behøver den ikke. Det er jeg godt klar over. Det er fra den side fra. Ja, godt. Er vi enige? Jeg har nemlig også set det, du har i din samling. Jeg har også set fra Vestindien fra ham der. Ja, det er nemlig rigtigt.
Så købte jeg her for nylig faktisk over på Postillonen en feltpostpakke. Og det må jeg sige, det havde jeg altså ikke set før. Jeg har flere feltpostforsendelser, men en feltpostpakke, den havde jeg godt nok ikke set. Ikke på en hel sag i hvert fald. Så det synes jeg var sjovt. Og så er det bare et super, super smukt stempel, som lige sidder der. Ikke? Så ja, den burde også have været med i bogen, det er klart. Det burde. Hvor man spørger, hvad det koster sådan på Postillonen? 4.000. Der er jo også flere penge. Så kommer vi op i de lidt højere brevkort, 4-øren, som udkommer i 1879. Og her har vi så det kombinerede 23-stempel Middelfart, JB, som bliver adskilt. Så det bliver simpelthen delt op i to, og det er beskrevet, Jan Bendix beskriver det i sit katalog. På et tidspunkt bliver det kombinerede stempel adskilt, og nummer- og datodelingen bliver brugt hver for sig. Og Vagn Jensen har den også, hvor det er nummerstemplet for sig, lapidarstemplet for sig, omdannet fra det kombinerede stempel. Og her kan jeg så forbedre den tidligst kendte anvendelse lidt, så den kommer ned til 8.7.1881. Er det unikt, at man er adskilt i det kombostempel her? Er det ikke spøjst? Er det sket andre gange tidligere? End de der tilfælde? Nu kigger jeg på Lars Peter. Nej, ikke så vidt jeg. Nej. Jo, 34, ikke? Tror Nej, jeg også. det har været et Har helt det? selvstændigt 34 Jeg synes nummerstempel. også, den bliver adskilt. Nå, det kan jeg ikke sige, der Er har der en været. forklaring på det? Jeg har aldrig kunnet finde noget om det. Jeg har prøvet at dykke ned i det. Og det eneste, jeg har kunnet se, det er nogen, der har beskrevet, at det findes. Kan det være gået i stykker? Det kan sagtens være gået i stykker, men du har skulle sætte et håndtag på, Ja, på den. ny stempel På den. på- Ja, præcis. Ja. Nå. Så. Og så er der sådan en her. 4 øre plus 4 øre sendt til Island. Og 8 øres taksen til Island, den er faktisk rigtig, rigtig god. Her er den sendt i 1880. Og så skriver jeg så 8 øres eller 16 øres taksen. Og det er jo fordi bekendtgørelsen, den siger, og den er udstedt her den 18. maj 1880, den siger, at per 1. juli kan du begynde at sende brevkort til 8 øre. Og det er så også, her har vi taksttabellen, 1.7.1880, så starter den så med 8 øres. Denne her, den er altså bare sendt den 26.6. Så den er sendt 4 dage før taksten bliver nedsat til 8 øre. Og det vil sige, at det er faktisk en underfrankeret 16 øre, som vi har med at gøre. Men jeg gætter jo på, at de har set den der offentliggør, det stod også i officielle meddelelser, at taksten bliver sat ned til 8 øre, og så er den bare gået igennem, fordi de troede, det er sikkert noget, der allerede gælder. Men, så nu fandt jeg en underfrankeret 16 øres. Det var fint. Og her er beviset på det. 26. i 6. 1880 og ankomststempel i Reykjavik 22. i 7. Altså meget. Så har jeg fået lidt gode destinationer. En 15-øres frankering, altså en oversø brevkorttakst, sendt til Costa Rica først. Forkert adresseret. Der står egentlig også Guatemala, og det er altså 2 forskellige lande. Men, så den er startet med at komme til Costa Rica, og så bagefter til Guatemala, og har fået et par fine stempler på fra de her 2 lande. Smuk lille forsendelse, gode destinationer, begge 2. Og så har jeg fået sådan noget her med det her lille lommestempel, som nogle af postbudene havde med, hvis de skulle annullere en forsendelse, mens de var ude på deres rute, og de sådan set ikke behøvede at tage den helt med ud på tilbage til posthuset, men det var en længere nede af vejen, som skulle have den. Så havde de nogle af dem havde så investeret privat i sådan en eget lille stempel der. Og det er en her, han hedder S.P. Nielsen fra Hjørring, som gik på ruten Hjørring-Klokager. Og der er så sådan et fint lille violet stempel med S.P. Nielsen Hjørring. Jeg synes, de er så søde. Og også en anden en på Christoffersen Postbud Viksø.
1887. Jeg tror, man er meget stolt af at være postbud, når man ligefrem skriver postbud i stemplet. Jeg ved ikke, hvor mange fra Dave, der har sådan et stempel. De har heller ikke uniformer. Så man næsten kalde efterfølger til blækannulleringen. Ja, altså, for en del af dem brugte jo blækannulleringen i stedet for, ikke? Men der var nogen, som havde fået lavet et lille stempel. Og nu havde jeg en lokal pakke i skillingsperioden, så får jeg også lige en lokal pakke i øreperioden. Så normalt så ville en pakke i øreperioden koste 16 øre, og hvis det er lokal, og herfra det er fra København til Frederiksberg, så slap man med 12 øre. Det er klart den smukkeste lokalpakke, jeg har set nogensinde. Så den burde også have været med. Altså, det havde været en udskiftning af et andet objekt, som er inde i bogen, så det havde bare været sådan en opgradering af en illustration i bogen. Så er ekspresforsendelser på det her tidspunkt bare gode. Altså, der var ikke særlig mange, der sendte indlandske brevkort ekspres. Det kostede 16 øre, det var en formue. Så de er bare, ja, det er bare godt. Og det er endnu bedre, hvis det er en natekspres, altså hvis det er 50% tillæg for, at det bliver udleveret om aftenen. Dem har vi ikke særlig mange af. Den er ikke lige så pæn som den anden, men den går fint an, det vil jeg sige. Så det er en natekspres-takst, 16 øre plus 50% oveni. Må vi spørge, hvad var det, man havde streget over? Var det bare nogle streger? Ja, det er en eller anden, som... altså, jeg gætter på, der bare har været det her rødkridt for ligesom at markere, at det er ekspres. Husk lige på, det er ekspres, ikke? Og så er der en eller anden, der har lavet sådan en udregning af, hvor mange penge kostede det med det, der er blevet bestilt på bagsiden, ikke? Så det her, det er privat, det er ikke postalt. Og det er heller ikke postalt, de her. Men jeg kan ikke finde ud af, hvis det er ud. Så har vi et underfrankeret brevkort til Sverige, og det er egentlig sjovt, at de får portomærker på. Normalt får de her brevkort underfrankeret til de nordiske lande, de får ikke portomærker på. Det gør breve, men det gør postkort ikke, brevkort ikke. Så med det har denne her altså fået. Så hvis der er nogen, der har en god forklaring på, hvorfor denne her lige pludselig skulle have portomærker på, så vil jeg meget, meget gerne høre det. Fordi jeg har ikke kunnet finde nogen steder, og mine svenske venner, de kan heller ikke fortælle mig, hvad er det egentlig, der sker her. Og nu ved jeg, at der er et par svenskere, der lytter med, så det kunne være, at I kunne skrive lidt i chatten måske om det, hvis I har en idé om det. Det vil jeg sætte pris på. Her er der en anden underfrankering, og den har jeg jo været glad for at få fra en anden person her i rummet. Så Jan, få, det er måske lige en fortalelse, men erhverv. Ja. Så underfrankeret til danske sten, og så de her 3 vestindiske cent i efterporten. Også en pæn stempel. Nydeligt, smukt, dejligt. Jeg er meget glad. Så er der sådan en 10'er med et par 5'ere på også. Den tog jeg bare med, fordi jeg synes, de her 5'ere, de er bare så flotte. Farverne, de er simpelthen så smukke. Så at der så er et 6 øres kontantgebyr på, det er så i orden. Posthistorisk set, det giver den sådan lige ekstra løft, men ja, jeg er lidt forelsket i 5 øres frimærke. Så har vi sådan en anden 10'er her med et Slagelse i blåt. Det er faktisk endnu mere blåt i virkeligheden. Skærmen her, den gør det lidt mere sort, men det er faktisk blåt. Så det er også meget sjovt. Og Storholm. Var det ikke stenbrugt, det der antivarstempel der? Var det ikke stenbrugt? Jo, men det gjorde de i Slagelse. Der brugte de, og det er faktisk ret flot. Det er faktisk ret flot på det her tidspunkt op i 1880'erne, ikke? Så, Jeg har altid været bagefter. det vil vi jo ikke sige, men ja, så har vi Storholm. Og I ved selvfølgelig alle sammen, hvor Storholm ligger. Ja, det er rigtigt. Vi er helt oppe ved Skive. Det er nemlig rigtigt. Vi er helt oppe ved Skive, Viborg der. Yes, Storholm. Som brugte sådan et... ja. Og indtil de fik deres stjernestempel, så brugte de det her.
Det ligner mest sådan noget togstykke, gør det ikke det? Det var et lille trinbræt. Ja, det var det nemlig, fordi der var jo kommet jernbane på det her tidspunkt, så jeg tror, det er banestempel her. Kom i 1863. Tak. Og en anden bane, så er vi på Djursland, Stenderup. Er det ikke bare verdens smukkeste stempel? Altså, der sidder bare fuldstændig. Ja, det er det nemlig, og fordi de blev meget, meget hurtige. Jeg tror, de har været bløde. De blev meget hurtigt, mistede rammen og blev sådan udtværet. Så kan man straks se den måde, linjen kører på rammen. Ja. Det bliver blødt. Ja, Ja, det er gummi. det er nemlig det, præcis. Det var inden der var god møg i det. Så har jeg fået jeg har erhvervet et lokalt anbefalet brevkort. En 3 øre med anbefalingsgebyr 16 øre på. Og det ser jeg heller ikke ellers. Det vil jeg bare lige sige. Altså, hvor mange betalte, når der var 7 ombæringer, hvorfor så betale for rekommendationer og så videre. Altså, Men det her, det handler om, at grosseren her, han skal have at vide, at han skal til en generalforsamling om aftenen, det står der om bagpå, og det er flyttet fra den ene bygning til den anden bygning. Og derfor har han skulle have det anbefalet, sandsynligvis. Ikke? Så han har så bare ikke været der. Fordi der står her afhentes, så der er en eller anden i huset, som måske tjenestepigen, som har fået at vide, hvis han ikke er der, så kan han ikke kvittere for det, og så kan han gå ned og hente det nede på posthuset. Men i det øjeblik, han er kommet hjem og er gået afsted til den der generalforsamling, så har han jo ligesom fået, så er det jo for sent at hente den, ikke? Så den er simpelthen ikke afhentet. Og så er den jo gået retur. Og så har den lige fået sådan en Københavns brevpostkontor heroppe i violet. Og så har de jo bare været rigtig søde at lave nogle pæne stempler hele vejen igen. Så dejlig lille ting. Ja, det er fantastisk. Så er der en halveret 4 øre. Og ja, man skal jo ikke bare rutte med pengene, vel? Så når det nu koster 5 øre at sende et brevkort til Sverige, og jeg har et 3 øres brevkort, så skal der jo kun 2 øre ekstra på. Og hvad gør man så? Jamen, så gemmer man halvdelen af frimærket til en anden god gang, ikke? Og det sjove er, at den er gået igennem, for det måtte man selvfølgelig ikke det her, det er klart. Men 2 øre frimærker er ikke kommet endnu, vel? Nej, Så 2 1-øre. Nej, det er det nemlig ikke. 2 1-øre kunne man jo klare det. 2 1-øre kunne have gjort det, men altså, jeg havde kun 4 øres frimærke. Klip! Ja. Jeg siger, at du går igennem næste gang, så er han spildt de andre. Det er nemlig rigtigt. Det var gået ud over modtageren. Og så er der sådan en her, en 3 øre med en 4 styks 3 øre på, altså 15 øre til Persien. Meget apropos Iran og alt det, der foregår dernede i øjeblikket. Virkelig god destination også for et dansk brevkort. Og denne her, jeg spurgte en iransk samler, og hvad det betyder. Og det er altså efternavnet Mottes, som er blevet oversat til persisk, og det er det, der står her. Så det var godt, jeg ikke viskede den ud med min viskeled. Det må være crazy. Mottes. Så er der en anden god destination, brevkort sendt til Britisk Guyana via Jamaica. Og så får jeg så lige et rigtig godt Britisk Guyana-stempel og et udmærket Kingston Jamaica-stempel på. Ellers er hele sagen helt normal, og frankering også helt normal, men destinationerne er altså bare virkelig, virkelig gode. Og så fandt jeg en takst, som jeg faktisk ikke havde før, og det er et bogbestillingstaksten. Kender I bogbestillingstaksten? Nej, det gjorde jeg heller ikke. Men nu var der denne her, og den er ikke trykt på bagsiden. Den er håndskrevet på bagsiden. Det vil sige, det kan ikke være tryksagstakst. Ja, det var det så alligevel. Fordi i anordningen af posternes benyttelse fra 1902, der bliver indført, at hvis man laver bogbestillinger, så kan man sende det som tryksager. Det vidste jeg ikke. Og jeg har kun set den her. Så her har de gjort det helt rigtigt, at de har streget brevkort over, for det er jo ikke til brevkorttaksten. Det havde været 10 øre. Det er en 5 øres frankering, det er en tryksagstakst, fordi man accepterede bogbestillinger, også selvom de var håndskrevet som værende tryksagstakst. Så den burde faktisk virkelig have været med i min bog, som en takst, jeg ikke har beskrevet i min bog.
Skal du have det til der? Så har vi et 4 øres svarbrevkort, som er gået tilbage fra Løgstør til fiskehandleren, og det er selvfølgelig bestillinger af fisk, vi har med at gøre her. Han er bare kommet til at skrive lidt for meget på bagsiden. Det var kun meningen, fordi 4 øre, det er tryksagstaksten. Det var kun meningen, at han skulle have skrevet bestiller 4 kasser fisk. Og han har altså skrevet 4 kasser fisk, og det må gerne gå lidt hurtigt, fordi et eller andet. Og så går den jo ikke til tryksagstaksten mere, så er det til brevkorttaksten, og derfor er den blevet sat i efterporto. Og det er fuldstændig det samme som den der toskilling, jeg viste i starten med manglende dobbelt af portoen minus det, der er på. Det giver 12. Men igen, man kunne ikke sende underfrankerede brevkort. Der var frankoton, det skulle have været sendt tilbage igen til afsender. Men det, de har gjort her, det er, at den er blevet accepteret i Løgstør. Og så er det lige pludselig Løgstør, der hæfter for det. Så denne her, den er altså kommet videre i postsystemet, og enten så er der et bureau, jernbanebureau, eller modtager postkontoret i Frederikshavn, som har set, de har fucket op i Løgstør, og så sender de en regning tilbage til Løgstør posthuset. Og det er det, de mener med 4 øre tiltakseret. Det er ikke til afsender, det er til det modtagende posthus. Altså Løgstør skal betale for det her, og så er det deres problem at gå ud til afsenderen og prøve at krasse de her 4 øre ind, ellers så må de selv æde den på posthuset. Posthusene holdt jo øje med hinanden. De kontrollerede hinanden for at se, hvem lavede nogle fejl, fordi det kan vi få penge ud af på vores postkontor. Det var sådan, det fungerede. Ved du, hvornår det stempel, der er, findes jo et stempel, der står Frankotvang på også. Ved du, hvornår det blev indført med det stempel der? Ja, der findes kun ét, og jeg tror, det var i, er det 85? Nå. Men det er kun i Odense. Kun det er ikke noget, der er blevet sendt ud. Der findes kun én. Ja, det er sådan et almindeligt gummistempel, der står Frankotvang. Men alle de andre, jeg har set og selv har, det er håndskrevet tiltakseret. Så kommer jo korrespondancekortene. Så har vi en destination, som er Haiti, som er en rigtig dejlig destination. Og her er der så et par parstykker af træøerne på. De 2 af træøerne er rette rammer, og de andre 2 er omvendte rammer. Men det er faktisk en 30 øres takst, så den er egentlig underfrankeret. Der er kun 20 øre på. Men den er gået igennem alligevel. Den burde have været sat i efterporto, fordi taksten oversøgt til Haiti var på det her tidspunkt 30. Hvad har det været brugt? Har det været åbnet? Det har været åbnet, og det er sandsynligvis en frimærksamler, som har modtaget det, fordi de havde en eller anden tendens til at prøve at sidde med en nål og prøve at åbne rundt i kanten, så de ikke kunne rive den her kant af, og dermed også ødelægge frimærken. Præcis. Så jeg gætter på, at det er en frimærksamler. Ja, tak for det. Og nu havde vi nattillæg tidligere på et brevkort, så har jeg også nattillæg her på et korrespondancekort, så her er vi oppe i perioden, hvor det kostede 20 øre med ekspres, og hvis det skulle leveres ud om aftenen i Odense, så kostede det så 10 øre ekstra, hvis det går ud over almindelig kontortid. Så det er 30 øre i natekspres. Og igen, smuk stemme. Ja. Og så blev jeg lidt spændt, da jeg så denne her. Den er jo ikke særlig interessant. Bortset fra, at den er sendt den 30.12.1904. Og det så jeg ikke lige, da jeg købte den. Jeg så det først senere, så tænkte jeg, 30.12. det er godt nok tidligt. Så gik jeg ind i Vagn Jensen, og så jeg, at tidligst kendte båndmaskinestempel overhovedet i Danmark 31.12.1904. Yes, tænkte jeg. Nu har jeg fundet den. Jeg kan korrigere. Og så gør jeg jo altid det, at jeg lige går ind i KBK stempeldatabase for lige at tjekke. Og så fandt jeg så ud af, at der er kraftedeme en, der har fundet en fra den 29. Hvor er det bare ærgerligt. Ja. Nå,
Så nu er den tidligste kendte, det er altså 29.12, som i det er kun anden dag. Det er jo fuldstændig lige meget. Så. Nå, så jeg må lede videre igen. Ja. Så er vi nået over til korsbåndene, og så er der huller i korsbåndene, Niels. Her har vi et JHK, Jysk Husmandskreditforening, som brugte perfiner. Det er en del af Nykredit i dag. Og de havde en flersætsperforator, har jeg lært, at det hedder. Altså, hvor den kunne perforere 3 frimærker på én gang. Så i stedet for, at man skulle stå hele tiden og gøre sådan, så tog den altså sådan en stribe af 3. Så der var lidt effektivitet i det. Når man så perforerede et korsbånd, så kom der jo så 3 aftryk i på ræd og række. Så 1892 sådan et tredobbelt aftryk af en perfin. Det kan ikke interessere andre i det her lokale, vel? Og så er der et andet 4-øres korsbånd, som har fået lidt frimærker på, og så har det fået et stempel i England. Found in NPB without contents. Det betyder fundet i det, der svarer til avispostkontoret. NPB, Newspaper Branch, avispostkontoret. Så fundet uden indhold. Så det er jo blevet sendt fra Danmark over til England, og da det så er kommet til London, så er avisen smuttet ud. Og det må jo være sket nogle gange, for ellers havde de da ikke lavet et stempel med det. Så det må de have prøvet en del gange. Der er nogen, der har læst det. Jeg ved ikke, hvad der er sket der. Men ja, præcis. Og så hvis der skulle være en gal tofarvesamler, så kan vi da altid lige pege på, at der også lige er en lille perforeringsting her, en lille nål, der mangler. Så. Ja, præcis, den er god nok. Og så fra Lasse Nielsens materiale, så fik jeg så det her sorttryk af en moderkliché, den øverste, som jeg jo godt havde set, han havde afbildet i bogen. Og det eneste, jeg havde, det var nytrykket af. Og det var et nytryk, som er med i Kofods bog. Og jeg tror, Alfred Jacobsen, han har hygget sig rigtig meget med at lave virkelig mange af de her sorttryk. For dem findes der altså, dem ser man nogle stykker af. Så jeg tror, at han endelig har fået lov til at lege lidt med de der originalklichéer, så har trykkeriet kørt godt om aftenen der. Så dem findes der mange af. Det gør der ikke af den der. Og det gør der faktisk heller ikke af det negative sorttryk. Og I kan sige, hvad kan man overhovedet se forskel? Ja, det kan man faktisk godt. Og det kan man se på, at på nytrykkene, der har vi lige fået høvlet af herover på nordøstviften. Og der er den fuldt over på den originale 1875 sorttryk. Så det er nemt faktisk at se forskel på nytryk og de originale sorttryk. Det er bare slitage, så. Ja, det ser jo ikke slitageagtigt ud, og jeg ved ikke, hvad der er sket. Råd på gulvet, et eller andet. Er det ikke det, vi plejer at beskylde dem for? Nå, det var et lille udvalg af de her 150, jeg havde fået. Så er der jo det her med, er der overhovedet nogle korrektioner til sådan en bog her? Og jeg har heldigvis ikke fundet nogen ændringer i informationen om trykning eller opdeling af tryk. Så jeg har ikke lavet en eller anden dum fejl omkring det. Det er ret vigtigt for mig. Der er heller ikke fundet nogen fejl i nogle beskrivelser af varianter eller anvendelser. Så langt, så godt. Men alle dem, jeg har snakket med, som har udgivet bøger, ja, de siger alle sammen, du kan ikke undgå at lave nogle fejl. Og det må jeg jo bare erkende. De har ret. Så jeg er blevet gjort opmærksom på 3 fejl, jeg har lavet. For det første, så skulle jeg illustrere 106-fejlen, fordi jeg skulle sammenligne den med en nogenlunde tilsvarende fejl på hele taget. Men jeg ved jo simpelthen ikke nok om de 2-farvede frimærker, fordi den fejl, jeg viser der, det er ikke 106-fejlen, det er 106-fejlen. Jeg synes, det ligner hinanden rigtig meget, men jeg er blevet belært, og de har jo fuldstændig ret. Så det er den ene fejl, jeg har lavet. Og det er en 8, fordi den findes ikke i 8. Nej, men altså, det vidste jeg jo ikke. Hvad skal jeg gøre? Så skulle du have spurgt også. Ja, det er rigtigt. De var der jo ikke på det tidspunkt. Anden fejl, jeg lavede, det var, at jeg skulle beskrive, hvad er det for en valgmatristype, der er blevet brugt
til 4-skilling klichéerne. Og der har jeg skrevet ovalmatris 2, det er en ovalmatris 4, og det er simpelthen så dumt, det er en ren tastefejl. Altså, jeg ved faktisk godt. Og den er ikke, jeg har ikke fanget det i korrekturen, det er bare hvor er det irriterende. Og den tredje fejl, det er, at på en af siderne, der står så EB2, altså det, der svarer til 4-skilling, i stedet for EB1. Og det irriterer mig helvede til, at jeg laver sådan nogle fejl her. Der er jo ikke nogen, der dør af det her, det er jeg godt klar over, men altså, hvor er det irriterende, når man finder ud af, at man har lavet fejl. Jeg synes, det er fantastisk, at det er kun en 3. Ja, men... Min far tager nok ikke med medaljen. Det håber vi ikke. Så har jeg til gengæld en del opdateringer til bogen. Der var 13 kapitler i bogen, og 5 af dem har jeg opdateringer til. Så første, det handler om varianter. Og der er en del nye varianter, som jeg har fundet ekstra. Så jeg har fået tilføjet 53 nye varianter, og faktisk også takket være nogle af dem, som så har læst bogen, og er kommet tilbage og sagt, Lars, har du set denne her? At det ikke også er en variant. Og så har jeg kunnet gå tilbage i mit materiale og sagt, jo, det er fuldstændig rigtigt, det er en variant. Så det har det givet. Nogle af dem er nyopdaget, og nogle af dem har jeg først fundet det 3. eksemplar af i de sidste 5 år. Ikke? Fordi jeg skal have 3 eksemplarer hver, før jeg kan sige, at det er en variant. Jeg skal have 3. Og så er jeg begyndt sådan rigtigt at registrere mikrovarianter, dem der ikke er synlige, medmindre det bliver forstørret rigtig meget op. Det er bare virkelig svært på de her brevkort, fordi kartonet er meget, meget ujævnt. Det er enormt nemt at være samler af tofarvede frimærker, fordi det der papir, det er simpelthen så jævnt og smukt, når man kan se hver lille variant. Det kan man ikke på heltagerne, fordi det her karton er meget, meget groft. Så det kræver rigtig meget mere materiale at finde mikrovarianter på de her heltagere. Nå, men det går jeg altså i gang med. Så på sådan et eksempel som denne her, altså 8-øresbrevkortene, der var der 44 varianter i bogen, og jeg har fundet 8 nye, så nu er vi oppe på 52. Så det her, det er så de nye, der er kommet til siden da. Og det har jeg gjort med alle de forskellige kort, så der sker heldigvis lidt der. Men de her varianter, det er jo så nogle, som er opstået undervejs i trykningen. Ja, det er det typisk. Ja, for det er jo ikke noget oprindeligt. Nej, det er det meget, meget sjældent. Altså, de Ja, første tryk, der... de er jo helt rene. Ja. Så det er nogen, der kommer senere. Og vi kan sige, altså når der er trykt 10 millioner eller 20 millioner af træørerne, så er der altså så er der mange varianter. Ja. Og så kommer jeg jo ind i sådan nogle dilemmaer indimellem, ikke? Så hvad er varianter, hvad er tryktilfældigheder? Fordi jeg har jo holdt fast i det her, det gør jeg stadigvæk, at der skal være 3 varianter. Jeg skal se 3 eksemplarer af en variant, før vi kan kalde det en variant. Men sådan en ting som den der, altså det kan jo umuligt være en tryktilfældighed. Ikke? En tryktilfældighed, det kan være en eller anden lille prik. Er den prik tilfældig eller er den ikke tilfældig? Det kan den der ordentlige bugle der i inderrammen, det kan simpelthen ikke være en tilfældig. Hvis jeg har 2 af dem, er det så en variant? Nej, det er det jo ikke, vel? Nå er det irriterende, fordi jeg skal jo vente på, at jeg finder nummer 3. Nå, men det er sådan nogle ting, som jeg sidder og hygger mig med. Så har jeg opdateret antallet af kendte og tidligst kendte på hver variant. For eksempel 2-skilling-korsbåndene, der er kommet 6 nye brugte eksemplarer til, siden bogen udkom i de sidste 5 år. Og så har jeg så også 25 varianter, som vi har kunnet datere tidligere end det, jeg har skrevet i bogen, så tidligst kendte anvendelse er blevet flyttet godt frem. Og igen, tak for input fra flere. Også nogle af de helt nye samlere, som aldrig har samlet helsager før, som har fundet nogle af de her tidligst kendte datoer. Det er jo skønt. Så er der på takstafsnittet, der har jeg... det er faktisk det eneste afsnit, som jeg ikke er helt tilfreds med i bogen, det må jeg sige. Mit afsnit om efterporto er på en side, og det er rigtigt nok det, der står der. Jeg synes, når jeg sidder og kigger på det bagefter, så kunne jeg bare godt have tænkt mig at lave det anderledes. Lidt mere pædagogisk, lidt mere overskueligt. Det står sådan lige lidt gnidret, synes jeg. Så hvis jeg skulle lave bogen om, så var det her det afsnit, som jeg ville strukturere på en helt anden måde. Og det skulle så være det der.
Så med frankeringer, der har jeg jo her i bogen en registrering af de frankeringer, der er kendt, og den har jeg så opdateret. Jeg gør jo det hver gang, jeg ser en tofarvet helsag, som har en opfrankering på, så tager jeg billedet og registrerer det i min database. Og det har jeg gjort 2.468 gange, så det er cirka 500 om året, to stykker om dagen. Hver gang der er auktion, så er der jo nyt materiale, der skal registreres. Så det gør så også, at jeg kan lave indtil nu 445 opdateringer, og faktisk 150 helt nye frankeringskombinationer, blandt andet det her Skellings lokalpakke. Helt ny, kendt den ikke i forvejen. Så det sidder jeg og markerer sådan, hvor mange der findes, altså plus 1 og plus 3 og så videre. Hvor mange er der, har jeg registreret ekstra i forhold til det, jeg kendte før. Så er der på mit stempelafsnit, der har jeg også registreret nogle nye stempler. Jeg har jo lavet sådan, at de stempler, der ikke har været beskrevet i litteraturen, der har jeg lavet en registrering af kassebrev og ubekendt efter adressen og flyttet, hvorhen vides ikke og sådan noget. Det har jeg lavet registreringer i bogen, og der har jeg så fundet 3 nye stempler af dem her. Og jeg har fundet 6 nye stempler på det, jeg kalder postkontorstempler, som er sådan noget som det her, hvor postkontoret lige sætter deres stempel på for at markere, at vi har set det her. Og det er typisk, når folk de har skrevet ind om, at jeg er flyttet fra det ene sted til det andet. Så er der flere postkontorer, der skulle vide det. Så er det blevet sendt rundt til dem, og så er de ligesom stemplet en gang og sagt, nu har vi set det, nu har vi bemærket, at post til den her person skal sendes et andet sted. Så dem registrerer jeg, og dem har jeg fundet nogle nye af. Og så er der også etiketter. Etiketvarianter, altså sådan noget nærværende brev ville være blevet udbragt tidligere, hvis adressen havde været rigtig. Der har jeg også fundet nogle nye etiketvarianter. Noget af det, som Chris King faktisk også har beskrevet, hvor han har kunnet bruge den her registrering, som jeg har lavet i hans udmærkede artikler også. Så har jeg kastet mig over lidt nye projekter. De her 4 korsbåndsark fra 1875 til 1888 har jeg beskrevet i bogen. Men jeg er simpelthen nødt til at finde ud af, hvornår de er blevet trykt, de her 9 forskellige arktyper. Og det er virkelig, virkelig svært, for der er næsten ikke årstal på nogen af de brugte. Det er bare sådan et almindeligt københavner KB og så en dato på. Der er ikke noget ombæringsstempel, der er ikke noget. Det er der så lige på den der. Så jeg prøver at købe alt, hvad jeg kan, uanset hvor grimt det er. Hvis det er et tidligt korsbånd med dato på, årstal på, så kan jeg købe det, fordi så kan jeg begynde at finde ud af, i hvilken rækkefølge har de her 9 ark egentlig været ved. Og så scanner jeg videre med originale kilder, og lægger dem ud på min hjemmeside helsager.dk, så i øjeblikket kan man downloade 8.223 siders pdf-filer med originale kilder, Thiles protokoller og officielle meddelelser og alt muligt andet. Så det fortsætter jeg også med. Meget sjovt. Så konklusionen er, hvad vil jeg gøre anderledes? Jeg vil i dag udgive en bog via et forlag, så jeg vil banke på hos KBK og så sige, at jeg vil ikke udgive bogen for mig. Af flere grunde. Dels for at få en lektørudtalelse. En lektørudtalelse er den boganmeldelse, man får, hvis man sender en bog ind til Dansk Bibliotekscenter. Og det er afgørende for det, der bliver sendt ud til bibliotekerne. Bibliotekerne får hver uge en oversigt over, hvad der er kommet af nye bøger. Og hvis man har fået en lektørudtalelse, så er der en beskrivelse af bogen, og det gør sandsynligheden for, at biblioteket bestiller den langt større. Men når lille Lars han laver sit eget forlag og udgiver en bog om helsager, så gider de ikke lave lektørudtalelser. Det gør de, hvis der er et forlag bag. Så det er en ret god grund til at gøre det. Og så også for at slippe for den her praktiske orientering. Det har min kone sagt, at jeg skulle sige i dag. Det vil jeg ikke gøre mere. Og hvad vil jeg så fortsætte med? Jamen, jeg vil fortsætte med registrering af varianter og frankeringer og stempler og tidligst kendte og senest kendte og alt muligt andet. Det kommer jeg til at fortsætte med. Og nej, jeg skriver ikke på nogen ny bog. Der kommer ikke flere bøger. Og jeg laver heller ikke en ny udgave af den her bog foreløbig. Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg lægger lidt opdateringer ud på hjemmesiden helsager.dk.
at der kommer ikke nogen opdatering. Ikke i de første mange år. Gør der heller ikke det af den digitale udgave? Heller ikke af den, nej. Det er den helt originale stilling. Okay. Det var bare en fristende spørgsmål. Ja, det var, hvad jeg ville sige, og tak fordi I en gang til, og nu lover jeg, det er den sidste gang, I hører min bog. Tak fordi I vil høre det. Det er imponerende, Lars, fordi du har jo samlet det her område i over 40 år, ikke? Ja. Og så kan du alligevel finde så mange nye ting. Det synes jeg er helt utroligt. Så det var meget interessant at høre din beretning om alle de her ting. Og jeg er sikker på, at der er mange, der er glade for, at vi optager det her. Fordi at det gik jo lidt stærkt, fordi der var så meget. Så der er nok nogen, der skal ind, når nu jeg har lagt det op på hjemmesiden i morgen, ind og se på nogle af de her ting, som der er kommet op. Er der nogle spørgsmål? Jeg skal se Niels som markeret. Ja. Niels, du skal lige unmute dig. Jeg er sikker på, at du holder med hos nede. Nu tror jeg er på. Det er du. Vi kan høre dig. Lars, mit spørgsmål er, om du vil være sød og vise den lokale pakkehelsag, du havde i begyndelsen af dit nye materiale. Dertil har jeg nemlig et spørgsmål. Det vil jeg gerne, Niels. Så er lige 2 minutter, før jeg ringer nu. Ja, vi har nemlig set meget. Fuldstændig rigtigt. Det var godt, det ikke var alle 150, som med var. Det kan jo være svært at vælge. Det var det også. Lars, jeg så, at den var nævnt senere som meget sjælden, og det mener jeg også, den er. Den der. Nej, det er Trysil. Undskyld. Der er så mange at vælge. Den der. Den der. Ja, det er den. Det første spørgsmål, jeg har, det er, hvordan du læser pundsmarkeringen. Er det 1 pund, der er sendt i den pakke? Ja. Og hvis det er 1 pund, svarer det så til de 6 skilling, som er på? Det gør det, Niels. Ja. Betyder det, at pundsbetalingen, den er de 4 skilling, og lokalportoen er de 2 skilling? Nej. Det er en pakketakst, som er 6 skilling. Og det betyder altså, at i virkeligheden så grundtaksten for den pakke her, når vi er ude over brevkort med en pakke, så er grundtaksten 6. Grundtaksten er 6 skilling op til 1 pund. Og hvis den havde vejet 2 pund, 1 kilo, hvad så? 2 skilling ekstra. Er det per pund, det er så plus 2 skilling? Ja. Tak. Er det så en lokal takst egentlig? Det er en lokal takst, Ja. men en lokal pakketakst. Okay. Ja. Lars, hvad står der nederst på kortet? Hermed en pakke mærket adressen. Mærket adressen. Ja. Ja, men det betyder altså på den her, den er sjælden, fordi den er lokal, men den er ikke sjælden på portoen. Og altså det er jo den lokalportotaksten for pakker. Jamen jeg kan jo se, den er jo sendt til Bergsø, og det er universitetsadressen. Ja. Så det er vel en lokal lille pakke med enten nogle ark i, eller også en lille bog, et hæfte. Lige præcis. Ja. Men det er lokalpakketaksten, som ikke kendes. Ellers. Okay. Til grunden til, at jeg er interesseret i den, Lars, er selvfølgelig, at den jo på nøjagtig samme præmis kunne være udbragt af fodposten.
Jeg havde godt på fornemmelsen, du ville sige fodpost. Og jeg har set sådan en med fodpoststempel. Ja, og jeg gætter jo på, at den slet ikke har været inde på fodpostkontoret, men den er blevet ude på Nørrebro. Jamen, der sker så det efter 1868, at man ikke interesserer sig for budstjeneste i den indre by, om det er fodpostbud eller ikke. Det eneste sted, der er tilbage med fodpostbud, det er ud mod Amager, Christianshavn og over Amager, og så ude på Vesterbro. Man interesserer sig ikke for fodposten inde i byen mere. Budene er vilkårlige efter 68. Men jeg har set det her. Jeg har set et tilsvarende med fodpoststempel, og det er derfor, jeg spørger. Okay. Men er du enig i, at denne her har ikke været inde på fodpostkontoret? For så havde den fået et stempel, ikke? Jo, hvis den havde været på fodpostkontoret overhovedet, så havde den fået fodpoststempel, og den har ikke været på fodpostkontoret. Den er gået direkte over i pakkepostkontoret. Ja. Tak. Den kommer fra Nordbanen, og så kommer den ind til Købmagergade, og så fra brevpostkontoret, fra postsækken der, bliver den lagt direkte på pakkepostkontoret og bragt ud. Den har ikke været på fodpostkontoret. Ja. Men tak for det, Lars. Det er godt, det her. Tak, Hans. Er der andre spørgsmål her? Jan? Skal det forstås sådan, at de efterfølgende pund, hvis det var flere pund, så ville det kun koste 2 skilling per pund? Ja. Andre? Er det 213, der står i nummerstemplet, eller der står der en? 211. 211. Det passer med nok. Og det er nok. Men så har du tænkt på at gå videre? Der er jo også andre helsager. Der er nogen efter det der. Jeg ved godt, det er kæmpe arbejde, det der i forvejen. Men har du overvejelser om at gå videre med helsagen? Nej, det synes jeg, der er nogle andre, der skal gøre. Der er nogen, der ved meget mere om våbentype helsager end mig, så det skal jeg slet ikke blande med. Ja, det er sådan mere nysgerrigheden. Når du nu har de der 2 varianter, du mangler den sidste. Jeg kan godt følge irritationsmomentet på alle mulige punkter. Har du en liste over det, du søger? Så i virkeligheden, det er ikke fordi, jeg tror, man har det liggende, men man kunne godt have en stak liggende og tænkt nu, hvis man ikke vidste, hvad det var, man skulle kigge efter for at hjælpe. Så har du en liste over... Altså, det er sødt af dig. Det er en lang liste. men det er rigtigt. Det burde jeg faktisk lave. Det er godt input. Tak. Ja. Tak. Du har jo en hjemmeside, Lars. Ja, Så kunne man jo lægge listen. Og jeg har jo al den tid i verden, jeg overhovedet er. Klart. Nå, det var kun, hvis man faktisk skal forsøge at komme input. Hvor meget tid bruger du på det her? Jeg ved godt, at jeg husker sig alt for mig, men hvad siger du selv? Ligesom jer andre, tror jeg, ikke? Al ledig tid i hele verden. Så det, ja. Er der flere spørgsmål? Du har et i chat. Vi har et i chatten. Vi kan lige prøve at se, hvad der står der. Ups. Og der. Hvor har du Det er godt, Lars Olof. Det er et godt spørgsmål. Hvor har du fundet 150 nye objekter på 5 år? Altså, jeg vil jo sige, at en god del af dem er kommet via nogen, der har læst bogen, og som så har taget kontakt til mig og sagt, Lars, jeg har noget, du skal se, og du må gerne købe. Der har jeg faktisk blandt andet det der, det kommer fra en engelsk samler, og som ikke samlede på danske helsager, men som havde denne her og en hel masse andre. Og det er kommet på grund af bogen. Så hvis man gerne vil prøve at få lidt nyt materiale, så kan jeg da kun anbefale lige at bruge 10.000 timer på at lave en bog. Det giver nyt materiale. Og ellers så er det jo ligesom altså i andre, så er det auktioner og byttedage og gode venner og alle de sædvanlige ting. Men bogen har faktisk givet nogle objekter, som jeg ikke anede eksisterede. Det må jeg sige.
Ja, du udstiller, det giver vel også sådan, ikke? Jo, det har også givet rigtig meget i starten, ikke? Men bogudgivelsen, det var et helt nyt materiale, der kom frem. Men mange af de nye ting, du har fundet, er det mest kommet fra udlandske samlere. For meget af det der er jo pillet op, det der var i Danmark, ikke? Ja, rigtig meget, der kommer fra udlandet. Ja, Rigtig meget. Flere spørgsmål, bemærkninger udefra? Kom, tak for svaret der. Det var allerede altid, at du ikke skriver en bog til. Ikke mere. Men jeg vil gerne lave et spørgsmål alligevel i den retning. Fordi det, du har præsenteret i aften, det er jo næsten et addendabog værk af de ting, der burde have været med, og som er rimelig sjældne eller markante. Og hvad er det, du fisker efter? Jeg fisker efter, du har jo faktisk præsenteret en bog her. Men tredje bind kan ses på KVK's hjemmeside fremover. Det er en gammel mand, så kommer den. Den kommer jo. Nå, hvis ikke der er flere, så vil jeg da godt sige, at du bliver nødt til, Lars, en gang imellem og slappe lidt af. Og lige holde primæren lidt på afstanden. Det kan du gøre ved, at du sammen med familien kan indtage den her flaske. Ja. Og så tror jeg, at vi stopper optagelsen.